God aften i stuen, til herren og til fruen. Ja, I andre er jo altså også velkomne. Jeg fortæller en moster Iben, og jeg har fortalt altid, her og der og alle vegne, lige fra jeg var så lille. Der var engang en mand, der sagde til min far, helt ærligt, hun lyver jo lige så stærkt, som en hest kan rende. Og min søde, rare, elskelige far, han sagde, nej, min datter lyver ikke, hun har lært at være sandro. Men jeg giver dem ret, hun har en livlig fantasi. Og jeg vil faktisk prøve i dag at holde mig rimeligt til sandheden. Og en af sandhederne er, at fra jeg var barn, så har jeg faktisk altid undret mig over det, at vi var et broderfolk med svenskerne. Har I også undret jer over det? Nå, jamen det tænkte jeg meget over, også fordi vi havde sådan nogle fordomme om de der svensker, ikke? Jeg mener, at de var stilige, de var korrekte, de var reserverede. De var autoritetstro. De havde ingen form for humor. De var røvkedelige. Og så kunne man ikke forstå, hvad de sagde. Og så havde de jo også nogle fordomme af os danskere. De sagde, at vi var højtråbende. Vi var øldrikkende. Ingen respekt for autoriteterne. Vi gjorde sådan, så loven passede ind i vores eget kram. Og vi troede sgu selv, vi var morsomme. Og så var vi totalt ansvarsløse. Og så kunne de ikke forstå, hvad vi sagde. Så havde vi en konge, der drønede op igennem Sverige. Han havnede op i Stockholm. Det endte med det stockholmske blodbad. Hovederne rullede, blodet det flød. Og da danskerne tog hjem, så var svenskerne ikke engang glade for, at vi havde løst deres boligproblem. Og 150 år senere, så var det svenskernes tur til at drøne op igennem Danmark. Det var også ret blodigt. Og det endte med Roskildefreden. Og da de så tog hjem, så tog de Skåne, Halland og Blekinge med sig. Og så kom det ved Gud 4 år senere og troede, at nu skulle de have resten af Danmark. Ja, det lykkedes så ikke for dem, vel, så dem sendte vi hjem igen. Men tror jeg, de afleverede noget af det, de havde stjålet? Nej. Så derfor så har jeg altid undret mig. Vi har altid slåsset med de svenskere. Men nu ved jeg, hvorfor vi er et broderfolk. Så nu undrer jeg mig. Det er noget med ham deroppe at gøre. Allah, Jehova, vor fader, alfader, og jeg ved ikke, kært barn har mange navne. Jeg kalder ham Gud, for det er jeg nu opdraget til. Og det var sådan, at Gud han havde et stort projekt. Et byggeprojekt. Han ville bygge jorden på 7 dage. Det gjorde han også. Men når man laver sådan et stort byggeprojekt, så kan det altså ikke undgås, at det sådan indimellem er nogle byggefejl, eller tjuskefejl, som det hedder. Og i stedet for at tage alle de retssager, der varede årevis, så valgte Gud at komme ned på jorden og rette op. Og så var turen kommet til Danmark og Sverige. Og han startede meget fint over i Jylland med at sørge for, at suget fra Vesterhavet var, som det skulle være. Og der var jo de der lange, hvide strande, og der var marehalmen, og han gik lidt over klitterne, og så stod han der, og der var jo marsken, og den var en lille fugl, ikke? Og så var der heden der, og Gud, det var fladt! Og så lagde han lige en høj midt i det hele, og typisk os danskere, så kaldte vi det Himmelbjerget. Og hver gang svenskerne ser det for første gang, så er de fuldstændig flade af grin. Så tog han til Fyn, og Fyn, den skulle bare være fin. Så han puslede, og han muslede. Der skulle være de blide vinde, og de små lunde, og engene, og rislende bække, og små åer, og velduftende blomster. Så stod han på et tidspunkt og roede med en rosenbusk, så man ikke rigtig kunne få til at dufte, sådan som man synes. Og så kan man se at se op på himlen. Ups! Nu kunne han godt se på solen, at nu begyndte der altså faktisk at knibe med tiden. Han skulle også nå Sjælland. Han skulle også nå Sverige. Det kunne han godt se, det knep. Så derfor så kaldte han på fanden. Og så bad han fanden om at lave Sverige. Og det sagde fanden, det ville han gerne. Og fanden fik meget, meget strenge ordre på, hvordan han skulle gøre det. Og ja, ja, sagde fanden, det skal jeg nok. Og så tog han derover, og det gik også meget godt med Skåne, Halland og Blekinge. Men så stod han over for den der lange tarm, ikke? Det gider jeg fandme ikke, sagde han. Og så går man til at tænke på, at Gud han var gammel. Så måske så han ikke så godt. Eller også havde han grå stær. Så så man jo heller ikke så godt. Og så kunne det jo være lige meget. Så han tog nogle sten, og så smed han dem. Og sådan fik svenskerne de store bjerge. Så smed han nogle træer. Og sådan fik svenskerne
de store, dybe skove. Så blev der smidt noget vand, sådan så de fik fosserne og elvene. Og til sidst så smaskede han nogle myg sådan hist og pist og her og der. Og så satte han sig ned og ventede. Og Gud han kom, og så så han, Skåne, Halland og Blekinge, det gik da. Og så kom han også til at se op ad den der lange tarm. Og Gud var gammel, men han kunne stadigvæk se, og han havde heller ikke grus der. Så han kunne sagtens se det svineri. Så blev han så sød. Jeg siger jer, fanden han fik læst og portalt. Og til sidst så sagde Gud, nu skal jeg sige dig en ting, min fine ven. Nu skal vi to dele sol og vind lige. Nu bliver jeg her, og så laver jeg svenskerne. Og så kan du tage derover og lave danskerne. Okay. Og så blev Gud der og lavede svenskerne, og da han var færdig med det, så forsvandt han jo derop, hvor han skulle være. Og fanden han tog så til Danmark for at lave danskerne. Og så kunne man godt forvente, at han forsvandt derhen, hvor han skulle. Det gjorde han bare ikke. De der danskere, hold op, hvor var de bare pragtfulde. De var sjove. Det var noget af det bedste, han nogensinde havde set. Så han valgte ikke at gå derned. Nej, han slog sig ned over på Als. Og det var en lille by, der så blev kaldt Helvede. Og egentlig så oversat, så betyder det hellig skov. Så siden tidernes morgen har vi haft et Hollywood på Als. Men det er jo svært at være fanden og så. Han talte altid tysk, og han gjorde, hvad han kunne for at rette sig efter præsterne. Det kneb lidt med det, og præsten på Als var efterhånden temmelig træt af ham. Og så fandt han ud af at putte ham ned i sådan en lille spånæske. Og fanden kravlede fint derned, og så blev han afleveret til den næste præst. Og sådan kom fanden rundt i hele Danmark og så, hvordan vi boede rundt omkring. Det synes han var rigtig morsomt. Og så på et tidspunkt, så var han faktisk kravlet op i Jyllinge. Og præsten op i Jyllinge var også ved at være ret træt af fanden. Hans huseren og hans banden, ikke bare præstegården, men hele sognet og så op i kirken. Så kunne han finde på at bytte om på alting deroppe. Så til sidst så bad han fanden om at kravle ned i æsken. Så gik fanden også, den var lukket. Og så gik præsten ud og havde fik fat i Mikkel. Præstegårdskagen. Og sagde til ham, aflever den over hos nabopræsten. Ja, sagde Mikkel. Og dengang må man være klar over, hvis en lærer eller en præst sagde, at man skulle gøre noget, så sagde man ikke, hvorfor det? Eller hvad der i? Eller, kan jeg ikke vente til i morgen? Eller, jeg skal lige have min frokostpause. Nej, man gjorde, hvad der blev sagt. Mikkel smed alt, hvad han var i gang med. Han tog æsken, og så gik han afsted. Og så kom han til et bog, og så kom han til at tænke på, præsten vidste jo egentlig, hvor lang tid det ville gå, fordi han havde jo ikke sagt, hvad for en præst. Og der var jo præst, der var nabo der, og så var der også ham der, og så var der jo ham der, og så var der også ham der. Så derfor så vidste præsten jo ikke, hvor lang tid det tog at gå. Så synes Mikkel, at han ville sætte sig ned og slappe af. Så han tog træstolen af, så tog han sin lue og lagde ved siden af, og så satte han sig der og nussede med tæerne nede i vandet. Og så kiggede han på den der æske. Han var egentlig ret nysgerrig, der er nogle mennesker der. Så han kunne ikke lade være at tage den op, og så sad han sådan og så pillede han lidt, og så kom der sådan en lille ramme, og så sagde han bare, vum! Og så stod fanden der i egen høj person og sagde, hvor så det smarte! Og Mikkel tænkte, tak spids, mand, hvor kom han fra? Og fanden stod der og sagde, hvor så det smarte! Ach så, hvor så det smarte! Og Mikkel han turde ikke sige noget, han var ikke vant til, at der var nogen, der ville lave noget for ham. Det var altid ham, der skulle lave noget for nogle andre, så han sagde ikke noget. Til sidst så gik fanden over og sagde, Ach så, hvad så er det smarte, hvad så er det smarte? Åh, jo, sagde Mikkel, du kan da sørge for, at jeg kan komme tørsk ud over. Jawohl, sagde fanden, og så pustede og stønnede og byggede han op. Bingo, så ligger den der. Hvad er på den? Jamen, den ligger jo op endnu. Vi bakker op. Den er måske ikke helt lige, men vi danskere elsker den. Fordi et er, man kan komme tørsk ud over, men det er gratis. Og vi danskere elsker noget, der er gratis. Bak op og prøv. Og så stod han jo der og fandt igen og sagde, hvor så er det smarten? Og nu synes Mikkel, det her, det var sjovt. Så han tænkte sig lidt om, så sagde han, ved du hvad? Du skal samle alt det lort, der findes i Danmark. Og så skal du lægge det derovre på Frodes mark. Jawohl, sagde fanden. Og så for han ellers rundt i Danmark. Det var meget stort Danmark dengang, og der var meget lort.
Så pludselig så lå der sådan en og fruer til. Hvad er det for en stakkedukke, der ligger der? Og den ligger deroppe i dag. Det er Frodes høj. Og har I nogensinde prøvet at købe pludstop? Det er faktisk temmelig dyrt. Det er nok fordi folk ikke ved, hvad der er nede i livet, ikke? Men fanden stod der så igen og sagde, hvor stod det smagen? Og nu ville Mikkel gerne have, at han kravlede ned i æsken igen. Nej. Jo. Nej. Jo. Og så stod de der. Og så kom Mikkel til at tænke på, at præsten havde været i Sønderborg. Og han havde været væk i 8 dage. Og hvis nu satte fanden dernede, så kunne han nå at få hue på og træsko og komme over og aflevere og komme tilbage igen. Og så ville han bare sige, at han ikke vidste, hvorfor kassen var tom. Så det besluttede han sig for. Så sagde jeg til fanden, ved du hvad, du skal til Sønderborg Slot, og så skal du have den bedste hvidvin, og så vil jeg gerne have en stik kylling. Jamen, sagde fanden, så forsvandt han, og Mikkel tog sin hue, og så stod han og var ved at tage sko på, og så stod fanden og sagde, hvad står det svar? Og Mikkel blev simpelthen så forskrækket, så han slog en ordentlig brud. Og så vidste han det. Ved du hvad, sagde han, du skal fange den brud, og så skal du male den grøn. Og kan du det, så bliver du fri fra æsken. Hvis ikke du kan, så skal du i æsken. Jeg sagde fanden, og så dyppede han en pensel i grøn maling, så får han igennem syv kirser. Det er derfor, der er så grønt deroppe, ikke? Men kan man fange en prut? Nej. Så fanden, han måtte jo pænt kravle ned i æsken, og Mikkel han gik over og afleverede den, og så gik han tilbage, og der stod præsten og sagde, det var du godt nok længe op, hvor har du morgen? Du har jo alt på pigesov. Og så lader vi bare Mikkel og hans historie lige hvile med alle hans trolde og dæmoner. Jeg synes, vi skal følges lidt med fanden. Han kom vidt omkring, og på et tidspunkt, så havnede han i en Velsø. Og der kunne han godt lide at være. Den præst var ikke så ensig. Og så var der rigtig mange hekse. De fløj meget tit, ikke kun på de obligatoriske flyvedage. De obligatoriske flyvedage for hekse, det er Valborgdag, Sankt Hansnat, og så til alle helgens. Og de nordiske hekse, de fløj til Vulkanholm i Island. Og der dansede de så med smådjævlene. Så fløj de til Tromsø Kirke, hvor de dansede på gravene sammen med djævlen. Og så fløj de til Sortebjerg i Sverige, hvor de holdt ork. Og når man brændte bål i Europa i det hele taget, så var det altså for at holde heksene deroppe. Og så vil jeg godt lige parentes fortælle, at vi havde en Roskilde bisp, som faktisk lavede et ordsprog, som vi alle kender. Det var nemlig, når vi kom til Valborgnat, så løftede han pegefingeren til alle de ugifte damer og sagde, nu ikke noget med at lade sig forføre på græsset, for så om 9 måneder, så er du forladt, og så er du græsænke. Ikke? Så det er jo et rigtig gammelt ord. Det er en biskop, en Roskilde bisp, der fandt på det. Det der med græsselgement, det er nyt. Det er ligesom at sætte heksen på et hjørne. Det er også helt nyt. Men okay, vi vender lige tilbage til de der hekse, som fløj på andre tidspunkter. Og en af dem, det var Bodil. Bodil var gift med Lars. Og Lars, han var rigtig glad for sin kone. Hun var en god kone. Hun var dygtig med børnene, og hun styrede mælkeregnskabet. Han havde en stor gård jo. Hun styrede mælkeregnskabet, hun havde tjekket på folkene, og ja, han vidste da godt, hun var heks, men skidt da med det. Det gik jo ikke ud over ham, hvis det nu morede hende. Det var da bare en lille hobby, hun havde. Men han kunne altid mærke, når hun skulle ud at flyve. Og så var der på et tidspunkt, hvor han godt kunne mærke, at nu varede det nok ikke så længe. Og så begyndte han faktisk egentlig at spekulere på, hvordan hun bar sig ad. Og det besluttede han sig for, det ville han da se. Så han sagde til hende, jeg skal lige ned til Jens Peter, og vil lege dernede og se på tyr, og jeg ved ikke, om han kommer hjem i night. Nej, det var også fint. Han kunne bare tage afsted, og han fik en god madpakke og en god drikkedunk, og så gik han derudad. Og da han var helt sikker på, at ingen kunne se ham, så løb han hele vejen rundt, og så kravlede han ind igennem et vindue, han havde lavet stå åben. Og så sad han der en hel dag og hyggede sig. Og så om aftenen, da der var faldet ro over gården, så var det rigtigt, så kom hun ind, og så stillede hun sig hen ved ildstedet. Hun tog alt tøjet af. Hun rakte hånden ind, og så kom hun frem med en krukke med salve. Så smurte hun sig under armene og i skridtet. Så tog hun den ene ildrager, satte sig over skrevs, og så sagde hun, hip og hop,
over egetræets top. Buller, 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 og så var hun væk. Så kravlede han frem til, det var lige godt. Det var da sjovt. Og så kom man til at spekulere på, tænk hvis han gjorde det samme. Hvor ville hun glo, når han sådan kom flyvende? Og så kunne de sådan tage ud og flyve sammen altså. Så havde de også det til fælles. Og der var ikke langt fra tanke til handling. Han tog alt tøjet af. Han tog kremen frem, han smurte sig under armen, og han smurte sig her. Og så tog han den anden ildrager, og så satte han sig over skrevet. Og så ved vi jo udmærket godt, at vi hører vi Gud aldrig, hvad vi siger. Og Lars, han var ikke spor anderledes, som mænd er i dag. Han havde heller ikke hørt det. Så han sagde, hip og hoppe op i egetræets top. Og så sagde han bare, drøm, dum, bang. Og så sad han der. I egetræets top. Og på sådan en smal ene, så han fik overbalance. Det var godt, der var grene. Så lå han nede på jorden. Og sundede sig. Og fandt ud af, at han havde ikke brækket noget. Og han fandt også ud af, at det kunne godt være, at han skulle kravle ind i seng. For tænk, hvis nogen kom og fandt ham liggende nøgen der under egetræet. Det var lidt pinligt. Så han kravlede stille og roligt ind, og så blev han enig med sig selv, om han sagde ikke noget til nogen. Det gjorde han heller ikke. Da de næste dage kom og sagde, jeg kan ikke finde den der ildrager der til venstre for ildstedet. Nå, sagde jeg bare. Og lidt. Der er sin sagde med sig. Han gik ned og bestilte en ny ildrager. Og så om efteråret, da alle bladene faldet af, så er der en af kælen, der går op, og så kigger han op til sin, der sidder derop. I toppen af træet. Og hvordan den var havnet derop, det var der ingen, der vidste. Der gik rigtig, rigtig, rigtig mange gode historier om, hvordan den var havnet derop. Og Lars, han sagde det faktisk først på sit dødsleje. Så i dag så ved vi, hvordan det skete, den havnet derop. Der var også en anden heks. Hun boede nede i Lejre Overdrev. Hun var enke. Og hun havde ikke så stor en gård, så hun havde faktisk kun råd til en ene pige. Og hun havde en datter. Og på et tidspunkt, så synes hun faktisk, at nu var det på tide, at datteren lærte at flyve. Og det gjorde hun så ved, at hun tog datteren med ind i den store stue, hvor ildstedet var. Og så lukkede hun døren og satte en stor ægekæmpe for. For altså ene pigen skulle ikke ind og se, hvad der skete. Og så satte hun sig ned med sin datter, og så forklarede hun nøjagtigt, hvad der skulle ske. Og hvordan det var at flyve af alle de der ting. Ja, ja, sagde tøsen bare. Har du forstået det? Ja. Og nu skal du se, sagde mor. Ja, du skal gøre nøjagtigt ligesom mig. Ja, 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 ja. Og moren, hun gjorde som de andre gør. Man tager tøjet af, man tager kræm frem, og man smører sig under armen. Og så skal hun så overskrives på kosten, og så sagde hun, du kan tage ildraveren, og så sagde hun, hip og hop op og ned, op i skorsten og ned ad stranden. Og så, og så forsvandt hun. Og så var det datterens tur. Og hun gjorde nøjagtigt det samme. Og igen må vi sige, vi har alle sammen det der med teenager, ikke også? Har I prøvet det med teenager? De hører aldrig, hvad man siger. Eller, det går ind der og ud der. Uden modstand. Og hende her, hun var ikke spurgt anderledes end alle andre i den alder. Så hun havde aldrig hørt, hvad moren sagde. Så hun sagde bare, hip og hoppe op og ned i skovstenen. Og så røg hun op. Og så røg hun ned som en jojo. Hvad siger jeg? Det er stakkels barns skræk. Det må egentlig også være ubehageligt at farve ned som skovsten, ikke? Og ude i køkkenet, der stod den der ene pige. Og hun prøvede jo at komme ind. Det var lidt svært med den der egekælve, men det lykkedes hende. Og hun kom ind, og hun prøvede hver gang pigen var nede, så prøvede hun at gribe. Men det kunne hun bare ikke. Så til sidst, så vidste hun ikke, hvad hun skulle gøre, andet end løb op til præsten og forklare ham, hvad der skete. Og præsten, han tog noget vigevand, og så løb han med ned, og på lang afstand kunne de høre hende skrige. Og så kom han derned, og så prøvede han også at fange hende, men det kunne han jo ikke. Så han tog vigevand, og så stillede han sig op, og så sagde dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona. Og så blev hun der. Og så hældte de hende ud, og så er nu præsten, den unge pige, tager sig af det der sorte væsen, der var der, som aldrig kom ud at flyve. Og præsten, han gik så hjem. Og hvis man nu havde set den vej, præsten gik, så ville man have undret sig. Fordi dengang han skulle ned og hjælpe, der gik han jo, løb han jo bare op på præstegården. Og så lige ned.
Men da han gik hjem, så gik han ud, og så gik han hele vejen rundt. Og hjem. Og det var fordi, han meget gerne ville forbi, uden at billedhuggeren så ham. Sagen var den, at billedhuggeren havde en kone. Hun var sådan lidt knipsk. Men om aftenen, når lyset var slukket, så blev hun jo blød og rund og dejlig. Og ja, det er privat, ikke? Han synes i hvert fald, hun var dejlig. Det var helt sikkert. Han elskede hende rundt. Men det, der skete, når han ikke var hjemme, det var, at præsten, bangen eller orgelspilleren kom, for de synes også, hun var dejlig. Og når sidst de stod og snakkede, så lod de hende sådan forstå, at de gerne ville lidt mere end bare snakke. Det synes hun faktisk var ubehageligt. Så til sidst, så gik hun til sin mand og sagde, ved du hvad, du må hjælpe mig, jeg ved ikke, hvordan jeg skal klare det. Og han tænkte så, og så siger han, jo, nu skal du høre. På torsdag kl. 6, så går jeg hjemmefra. Og lad være at spørge, hvorfor det blev torsdag, for det melder historien ikke noget op. Men altså, kl. 6 om torsdagen vil han gå hjemmefra. Så skal du invitere præsten til kl. 7. Og så skal du invitere ham ind på glas øl, og du skal det sige til ham, at du faktisk godt vil ligge med ham. Betingelsen er bare, at han skal alt tøjet af. Og hele det der, det tager sådan cirka en times tid. Så banker det på døren, og så skal du bare sende ham ud i mit atelier. Men den, der kommer, det er ikke mig. Det er dig, for så har du inviteret ham til klokken 8. Og så, ja, så skal han sådan set det samme igennem. Og det tager også cirka en times tid. Og så når det banker på døren klokken 9, ja, så er det jo ikke mig, så er det orgelspilleren, men du sender ham bare ind i mit atelier. Og så kommer orgelspilleren, og du laver det samme med ham og siger, det vil du godt. Og når det så banker på døren, så er du ud af atelieret med ham. Men denne gang er det mig, der kommer. Og jeg har præstens frue med, og jeg har nogle frøkner med, som så tit har spurgt, om de må se mit atelier. Så det gør vi bare. Så overlader du bare resten til mig. Og sådan var det. Han tog en torsdag ind, da klokken den var 6. Så forlod han et etablissement derhjemme. Og klokken 7, der bankede det på. Og præsten kom ind, og de sad og snakkede lidt. Og hun sagde, som det var, at det ville hun gerne, han skulle bare hjælpe med alt tøj. Ah, det er knæ med skjorten. Men af kom det. Og det er som han stod og var af tøj, som bankede på døren. Gud, sagde hun så. Det er min mand allerede. Og præsten sagde, ja, det er meget godt. Hvad med mig? Hvad med mig? Ja, ude i atelieret med dig, sagde hun. Og så måtte han løbe derude i Adam-kostymen. Men det var jo ikke hendes mand, der kom. Det var jo drengen. Og han var også sådan helt oppe, ikke? Og det gik også helt fint. Hun var trødt lidt besoppet. Men han var lidt hurtigere end præsten, så han var sådan begyndt at løfte på dynen, da det bankede på døren. Og gud, sagde hun, så det er min mand allerede. Og drengen sagde, jamen hvad med mig? Hvad med mig? Hvad skal jeg gøre? Og dig, sagde hun så, inden jeg til hjælp. Og så måtte han løbe derud, lige så nøje som den dag, han blev født. Og så var det jo årsbæren, der kom. Der var ikke så meget fulde hud med ham. Så han lå meget hurtigt i den seng, og hun bare begyndte at spekulere på, hvad i alverden hun skulle gøre nu. Ikke? Og vidste egentlig ikke rigtigt, hvordan hun skulle. Og men heldigvis så bankede det på dørene. Og så måtte han også ud i atelieret. Ikke? Splitter for noget. Og dengang var det så hendes mand, der kom ind sammen med præstens frue og nogle frøkner og sådan noget, ikke? Og så siger han, ja, I skal nu have noget lys, og så skal I komme ind og se mit atelier. Derinde, der har jeg tre store statuer. Og I skal være klar over, at de er lavet af noget helt specielt marmor, som jeg har fået hjem fra Italien. Hvis man rører ved det, så er det lige så varmt og blødt som hud. Så det må jeg gerne gøre. Og så fik de lys, og så gik de ind. Og der stod præsten. Og dejlen. Og årspilleren. Og så gik de rundt der med lys og sagde, næh, og i, og nej, og øj, sagde en af de unge frøkner. Se, det ligner grangivlig vor far. Ej, det er ikke spændende. Hej. Præstefruen, hun gik også der og sagde, ja, og det der, det ligner dejlens. Ja, det føles også sådan. Og så gik det der, så på et tidspunkt, så sagde billedhuggeren, ja, ja, men de kan altså også godt bevæge sig. Man skal bare gøre noget bestemt. Og så tog han et lys, og så stak han det op i røven på billedet på årsspilleren. Han
Og så knaldede han ballerne sammen og slukkede lyset. Og så gennede billedhuggeren alle fruerne og frøknerne ud af ateliet, og så snakkede de lidt, og så sagde han det. Og så gik han ind i ateliet, hvor der stod tre meget nøgne og meget flove mænd. Og så sagde han til dem, ved I hvad, nu skal vi lave en aftale. Hvis I skal have jeres tøj, så skal I simpelthen love mig, eller min gode madfred. Ja, sagde de alle sammen. Og så sagde han, og hvis I skal være helt fri for, at jeg ikke fortæller noget om, hvad der skete i aften, så skal I sige det op kirken på søndag. Det lovede de så også. Så fik de deres tøj. Og det var tre meget flove mænd, der sådan nærmest kravlede langs med muren hjem. Og så om søndagen, da gudstjenesten var overstået, så trådte præsten frem i midtergangen. Og så sagde han, jeg var et hus i torsdags, for manden ikke var hjemme. Dejlen stillede sig ved siden af ham og sagde, og jeg var med ham. Så rejste orgelspilleren. Dudle, dudle, dudle dig, de slukker lyset røven på mig. Og så var det, at Nana, som boede lige over for billedhuggeren, hun rejste sig. Så sagde hun, og jeg så det hele. Amen, amen.